vi fokusere på temaet integration og tage udgangspunkt i de forhold, vi har herhjemme. Vi vil sørge for, at det bliver interaktivt, således at I alle sammen bliver involveret, så det ikke er envejskommunikation fra vores side. Så jeg håber, at det er noget, I ser frem til i hvert fald, for vi har virkelig set frem til det her. Hvornår er man dansk? Yes. Når man er født i Danmark. Når man føler sig dansk. Når ens forældre er danske. Eller når man bor i Danmark. Og værsgo at fordele jer. Det er ikke nemt. Yes, hvad er det? Når man føler sig dansk, hvad vil det sige? Jo, hvis man kan godt være født i Afghanistan af afghanske forældre, men komme til Danmark og måske ikke smide sin egen kultur, men optage kulturen og føle sig som en del af det danske samfund. Hvis du er født i Danmark, så har du det danske statsborgerskab, så på papiret er du dansk. Men det har også noget at gøre med, hvordan man føler sig, og man føler, man er tilpas. Altså, jeg er født i Østrig, og jeg har boet i Danmark i snart 4 år nu, men jeg føler mig ikke dansk. Den er lidt svær. I begge lejre nærmest. Altså, man kan jo ikke vælge biologisk, når man er født i Danmark, og man egentlig synes, man hellere hører til et andet sted. Så mentalt er man vel et andet. Men biologisk og på papiret, når man, så længe man stadig har det statsborgerskabet, så er man jo stadig dansk. Jamen din kone er fra Tyrkiet, så vil jeg da sige, at de var halvt tyrkisk og halvt dansk. Så de er jo 100% danske. Okay. Så hvornår kan de blive 100% danske? Først om et par 100 år. Nogle forbinder dansket med kristendom, og det er jo meget svært, fordi der er jo også andre religioner. Det tager måske lige lidt af synet for, at man kan se, at man er dansk nogle gange. Hvis definitionen af danskhed handler om at være kristen og kunne sin danske kultur og kunne lide flæskesteg og sådan noget, så tror jeg, at mange folk vil blive overrasket over, hvor mange der føler sig pære danske og føler sig. Der vil falde fra pludselig ikke længere være dansk. Jeg er ikke selv kristen. Jeg har flere år ikke fået flæskesteg til jul, fordi så mange familier der træder flæskesteg. Jeg føler mig ret dansk. Jeg vil bare med far for at åbne en helt ny diskussion til sidst spørge Adam. Vil du så mene, at islam kunne være en del af den danske kultur? Helt bestemt. Jeg tror, det er svært at praktisere islam med det syn, som så forfærdeligt mange danskere har på islam. Ja. Og være stærkt praktiserende af islam, og så virkelig oprigtigt føle sig dansk. Ja. Men jeg tror, at hvis der er nogen, der begynder at involvere islam som en kvantitet af, om du er dansk eller ej, så er de ude meget dybt vand og et meget, meget farligt område. Er den danske kultur under pres? Fair nok. Hvorfor synes du det? Jeg synes, at i Danmark er der mange mennesker, som kommer til landet. Det kan være, de flygter fra andre lande, som ikke kan tage godt imod dem, ligesom vi kan. Og slår sig ned, men ikke føler, at de bør bidrage til landet på nogen måde. Og der kommer flere og flere mennesker, som er i deres situation. Og jeg kan huske, at jeg så et tv-program på et tidspunkt, hvor der var en muslimsk kvinde, der sad og sagde, at alle danske kvinder var nogle ludere, fordi de gik i lårkorte nederdele og nedringede toppe, så de var alle sammen ludere. Men hun ville gerne være her, og vi skulle stadig tage vare på hende, men alle danske piger var ludere. Fordi selvom at det går rundt om et juletræ til juleaften er dumt, så gør vi det stadig, fordi det er det, vi har gjort altid, og det er det, vi stadig gør. Og nu kan det godt være, at du ikke spiser flæskesteg mere, men vi spiser stadig flæskesteg, og det gør vi kun den ene gang om året, fordi der er egentlig ikke rigtig nogen af os, der kan lide at spise flæskesteg, men vi gør det, fordi det er en del af kulturen. Så jeg tror ligesom, at vi prøver at holde fast i kulturen. Måske ikke, jeg synes altid, at en kultur skal udvikle sig, men jeg tror alligevel, at danskere på en eller anden måde holder fast i kultur, og vi har vores egen kultur, og det er det stolte af. Jeg vil sige, at det synes jeg er helt fint, at man prøver at udvikle sig efter den nye kultur. Og vi så også lige snakket om, at vi sådan set var enige om, at ja, der er nogle forskellige ting, der spiller ind over for, at den måske er truet. Men på den anden side, så synes vi også, at det danske samfund er meget godt til at holde igen og sige, altså vi er stadig et dansk samfund. Det er ikke rigtig mere landets kultur, men subkultur som musik og en tøjstil og sådan noget. Men på samme måde synes jeg, at dansk kultur er ikke under pres, fordi jeg synes ikke, der er noget dansk kultur mere. Lidt det samme, men igen, vi så for eksempel under Mohammed-krisen, at der støttede alle danskerne om ytringsfrihed, og folk de tog part i at virkelig indgå i debatten om, hvorvidt ytringsfrihed, hvordan den skulle udleves hos danskerne. Og det synes jeg da også, ligesom, der blev danskheden der troede, fordi det ytringsfrihed er en af de
bedste ting i Danmark, altså en af de ting, som danskerne er stoltest over i Danmark. Og et sted, hvor folk kan skifte mening ved at stå og snakke sammen, det er et sted, der er kommet meget langt. Så det er det her med, at vi får fremført nogle forskellige holdninger. Folk tager dem, folk fremfører, hvorfor de har taget den holdning. Og ofte med meget overraskende resultater. Der er en masse ting, der er forudsigelige, men der er også noget, der overrasker. Og det er specielt flytningen af holdninger efterfølgende, så der er overraskende og meget interessant.